Jeg hedder Peter Pagh, og jeg er 36 år gammel, og er lige blevet udlært pølsemager, gourmetslagter med speciale som pølsemager. Og jeg har tidligere baggrund som kommunikationsuddannet, kommunikationskonsulent, har også været barejer og haft et bryggeri. Jeg har valgt at skifte spor, fordi jeg har altid gerne vil arbejde med mad. Det har været min passion det meste af mit voksne liv. Det med at arbejde som kok, det har jeg gjort, og det er for hårdt, arbejdstiden er træls. Og så faldt jeg over, at man kunne blive pølsemager. Og det tiltaler mig helt enormt meget, den her sådan forædling af et produkt, og man kan tage noget, som er svært at spise for mennesker, og så kan man gøre det til et luksusprodukt. Så det tiltalte mig helt enormt meget. Jeg har valgt at blive pølsemager og ikke butiksslagter eller andet, fordi at det håndværksmæssige i pølsemageriet interesserer mig helt enormt meget, og det fødevarekemiske interesserer mig også rigtig meget. Der er en stor del sådan kemiforståelse, hvis man virkelig skal ind under huden på pølsemageriet, og det her synes jeg var enormt spændende. Jeg har arbejdet som kok af et par omgange i et par år. Både sideløbende med mit kommunikationsstudie og også efterfølgende. Både på en stor restaurant med mange selskaber og på et mindre café-køkken i Odense. Det er selvfølgelig altid et stort skridt at skulle sadle fuldstændig om i sit liv, og det bliver jo ikke nemmere, jo ældre man bliver. Så det var der også en vigtig overvejelse for mig at gå fra at arbejde med kommunikation og med øl til at sadle helt om og blive pølsemager og nørde ned i pølsemagerifaget. Men jeg har altid været en stor fortaler for, at hvis man kan mærke, at det her det skal man ikke, så skal man stoppe, mens lejen er god. I stedet for, at man bliver hængende ved noget, fordi at winners don't quit og quitters don't win. Det synes jeg er en forfejlet måde at se verden på. Hvis man ved, at man skal noget andet, så skal man sadle om med det samme. Min omgangskreds har været meget positiv omkring mit skift, altså både på hjemmefronten og min familie, men også især mine venner. De synes alle sammen, det er enormt spændende. Man kan også se det, når jeg er ude blandt andre mennesker, og måske folk, man ikke har mødt før, og man sådan sidder og snakker om, og nogen de er pensionsrådgivere, og nogen kommunikationsrådgivere, og så lige snart at snakken falder på, at jeg er pølsemager, så bliver det absolut det mest spændende i rummet. Jeg ved ikke, om pølsemageriuddannelsen kræver mere end butiksslagterne, men det kræver noget andet. Og det kræver en anden forståelse, og det kræver et andet håndværk end butiksslagterne. Butiksslagterne er jo i højere grad blevet en pseudokokkeuddannelse, hvor pølsemageridelen mere er den her forståelse for råvarer og behandling af råvarer. Vi er meget få pølsemager. For det første er uddannelsen jo først lige kommet tilbage for et par år siden. Og så vidt jeg kan regne ud, så er vi udlært 4 pølsemager i år fra Tech College, så det er jo ikke en voldsomt stor procent af de udlærte slagter deroppe fra. Pølsemageriuddannelsen er opbygget således, at man starter med at have 4 hovedforløb, alle slagterne sammen, hvor vi ligesom får nogle grundfærdigheder på plads. Og når vi så er færdige med det, så bliver vi kørt ud på vores respektive spor. Og der i pølsemageridelen, der starter man forsigtigt ud med nogle leverprodukter og bindefartsprodukter og spegepølseprodukter. Og lærer både grundhåndværket i det og lærer teorien bag det. Og så på de næste hovedforløb, så bliver gamet ligesom steppet op, om man går dybere i teorien, og man går dybere i håndværket. Og man bliver også mere kritisk med, hvordan man producerer sine ting. Der er ikke så meget slack at hente længere. Nej, jeg valgte Tech College Aalborg, fordi at den har et rigtig godt ry. Og jeg har hørt sindssygt godt om deres pølsemagerilærer Torben, som er et kæmpe stjerne. Jeg tror, at fremtiden inden for pølsemagerifaget ser ret lys ud. I takt med, at vi skal spise mindre kød, og vi går i en lidt grønnere retning på den facon, så stiller folk også større krav. Når man kun skal spise lidt, skal det virkelig være godt. Og det må også gerne være forædlet. Hvis jeg laver noget virkelig smagsintensiveret pancetta eller noget nduja, så kan man nøjes måske med at bruge 30-40 gram kød per mand til et måltid, og lige få en dyb umami kødsmag, som tilfredsstiller den del af folks behov. Så jeg tror, at pølsemagerne vi har en god fremtid med, hvis vi er villige til at følge med udviklingen. Jeg tror, at fremtidens slagterforretninger er delikatesseforretninger. Ferskødsdelen af det bliver mindre og mindre, og der bliver mere pålæg og tørret kød og vin og ost og marmelader og sommerhuskrammel. Ligesom man ser vinforretninger. Altså det bliver sådan mere et samsurie af ting til, jeg hader ordet, men tapasbordet, pølsebordet.
Og jeg tror, hvis slagterbranchen skal overleve, så er slagterne nødt til at tage sig gevaldigt sammen. De der nemme løsninger med færdigkrydderiblandinger, man ikke har en holdning til, så alle pølsevarer og alt i Danmark smager ens og ikke særlig godt. Så kan man lige så godt købe sine varer i et hvilket som helst supermarked, fordi hvis der ikke er forskel på det, det er det samme med bagerne dengang, hvor de alle sammen bare kun brugte brødblandinger. Hvorfor skulle man så købe sit brød ved bageren? Jeg tror, vi skal tilbage til, at vi vejer vores egen krydderier af, vi gør det frisk, vi gør det ordentligt. Og så skal vi heller ikke være bange for at kigge på kødalternativer. For eksempel kan man sælge falafelfars, kan man lave linsepølser, kan man forskellige ting. Og det er ikke fordi, at det skal lege kød, det skal være alle mulige andre ting, som smager lige så godt som kød og er nemme for folk at bruge. Jeg havnede her hos Gudmeslagteren af sådan lidt af bagveje. Jeg var med i et tv-program, der hedder Masterchef, og får i min audition til det sagt, at jeg egentlig godt kunne tænke mig at være pølsemager. Og Christina, der har slagteriet, og jeg har en fælles bekendt, som så Masterchef, og så ringede til Christina, og så ringede Christina til mig, og så fandt vi ud af det. Ja, min funktion her på Gudmeslagteri, det er, at jeg er pølsemager. Jeg varetager alt, hvad der ligesom skal igennem rygeovnen, eller der skal køres igennem rullepølsepresserne eller lignende. Det er forædling af kød, og så er det at stå for det sortiment, vi har i butikken. En typisk dag kunne se ud, at jeg møder ind om morgenen. Jeg har klargjort noget kød dagen før, vejer krydderier af, og så laver jeg 5-6 forskellige slags grillpølser. Og får ordnet nogle hamburger og nogle rullepølser er klar til salt. Det kunne være en typisk dag. Det kan også være, at nu her til jul, der er lidt mindre produktion. Der skal laves noget medisterpølse hver dag, der skal laves noget sylte. Men så er der også meget klargøring af juleordre, hvor vi ligesom siger, så er så mange kilo hamburg til den her person, og så er så mange kilo flæskesteg og så videre, og så får vi sat det i systemer i spil. Så det er en rimelig alsidig rolle. Det kan også være dage, hvor der er sygt travlt i slagtehuset, og så er jeg over at hjælpe med at slagte, eller jeg er over at hjælpe med at skære ud. Vi er et lille hold. Vi er 4 personer, som er fast tilknyttet, og så har vi nogle løsgængere. Nogle ældre mænd, som kommer ind og hjælper, når der er behov for det. Jeg har fået mig en elev nu her fra nu af. Daniel, vildt dygtig, sød ung fyr, som har mod på det her og rigtig gerne vil lære faget. Så det er en dejlig ting. Så ham skal nok gøre god. Altså slagtehuset er fra 1910, så det har jo et par år på banen efterhånden, og det bærer det også præg af. Men det er nogle gode, solide rammer, og vi sørger for at modernisere det løbende. Vi har lige fået noget nyt udstyr til, altså vi har fået et ordentligt stort rygekogeskab og en ordentlig vakuumstopper, som hjælper en hel del på produktionen. Ja, altså vi har sådan en helt gammel stenrygeovn, hvor man hælder savsmuld på gulvet, og så er det ellers derudad. Det er utroligt fedt, at vi har det her gamle slagteri, og vi har de her, netop som en udskue ting, som en gammel stenrygeovn. Altså, når vindforholdene er rigtig kold, klar frostdag, der kan man fandme ryge spegepølser i sådan en, som man ikke kan på noget som helst andet. Det har været utrolig fedt at lære et så vigtigt og komplekst et håndværk som pølsemageri fra bunden. Det at kunne sidde med et produkt, der kunne lave en ordentlig faglig vurdering, at se, at det her er lavet som det skal, er det røget som det skal, er stopningen for eksempel en spegepølse udført ordentligt, er det en ordentlig råvareudvalg, hvor man kan se, at det er et rent snit, man får, der er ikke nogen senetråd i, og vide, at det kan man også selv producere. Det er en sjov ting. Det havde jeg ikke forestillet mig for 5 år siden, at jeg ville kunne stå i dag og ane noget som helst om, hvordan man laver ret komplekse ting i et pølsemageri, og det har været en fed rejse. En virkelig fed rejse. Altså, nu har jeg jo først gået i gang med at lære det, nu skal jeg til at blive dygtig. Det er noget, man skal arbejde med hele livet, tænker jeg. Man bliver aldrig færdig med at lære af pølsemagerifaget. Jamen, fremtiden kommer til at se ud således for mig, at jeg fortsætter på Gudmeslagteri, og så bygger vi et kæmpe imperie op hernede.